energi. Og det er jo simpelthen ved at spise rå mad, som ikke er varmet op. Ja. Og lige præcis fordi du er vild med det, så har vi jo inviteret en af Danmarks bedste raw food kokke med herinde i aften. Så kom lige med herover. Yes. For herover der står Neil, som er skrabt til det der med raw food. Hej Neil. Hej. Hej. Prøv lige at fortælle os en gang, hvad er raw food? Det er ret simpelt. Det er rå mad. Det er ikke blevet tilberedt over 42 grader. Så det er simpelthen det? Faktisk ikke. Nej. Så man spiser mad, som simpelthen ikke har været i ovnen eller stegt eller noget som helst. Ja. Og hvad skal du så lave i aften til Stine? Jeg skal lave en lille tapasplatte, så vi når lidt rundt omkring. Jeg leger lidt med noget svampepaté. Mm. Det her er noget, det er svampepaté. Okay. Ja. Ja. Og noget fermenteret cashewost. Mm. Og vi råsylter. Ja. Mm. Og så kommer der også noget raw cake bagefter. Dejligt. Det er altid plads til. Okay, også. Det må man rigtig gerne. Det må man godt. Ja. Man kan simpelthen også lave rå kager, havde han også. Ja. Ja. Masser af det. Det er fantastisk. Hvad vil du sige, Neil? Hvad er det, man får ud af at spise den her rå mad, frem for det, der er tilberedt ved høj grad? Udover Stine jo sagde. Ja. Energi. du er let. Mm. Det er lækkert, og man kan aldrig få nok grøntsager. Men er det ikke besværligt, tænker jeg? Altså. Det kommer an på, hvor avanceret du gør det. Altså, ja. Der er jo raw food, det kan være fra en revet gulerod til fine dining. Så ja. Du vælger selv, okay. Hvor langt du vil tage den. Men er det ikke også sådan, at man kan jo lade sig inspirere af det? Altså, jeg kan faktisk slet ikke altid finde ud af at gøre det hele tiden. Mm-mm. Så kan man gøre det nogle gange, og så kan man ligesom have det i baghovedet, ikke? Altså, at få rigeligt af de her ting. Ja. Det synes jeg er læring. Og så er det smukt. Ja, det er det. Meget smukt. Men Stine, menuen, den er godkendt. Den er du klar på? Ja, den er mere end godkendt. Jeg glæder mig. Dejligt. Så får du lov til at knokle løs, tak. Og så glæder vi os til at smage. Dejligt. What a wonderful world. Tak for sangen. Nu skal jeg bevæge mig herover i køkkenet til dig, Neil, for at se, hvordan det går med den her raw food, som du er ved at anrette til Stine og hendes gæster. Hvor langt er du her? Vi er ved at være der. Det ser dejligt ud. Ja. Nogle små hapser. Ja. Og nu har du faktisk tænkt dig at vise, hvordan man laver de her rispapirsruller. Ja. Ikke? Og hvad er fidusen med dem? Øvelse gør mester. Ja. Men det er slet ikke så svært, som det ser ud til. Og hvordan er det til en start? Der er de her. Så er det simpelthen sådan nogle... Ja. Så er det sådan fedt her. Ja, både runde og firkantet. Det er ligegyldigt. Og hvad gør du så? De skal i noget vand. Det kan både være koldt vand og varmt vand. Mm. Det går hurtigere med varmt vand. Ja. Og så kan man ellers putte de grøntsager i, man godt kan lide. Ja. Og det kan være, hvad du har i køleskabet. Hvad som helst. Resterne fra i går. Ja. Og så er det simpelthen bare... Prøv lige at putte lidt af det der i. Det ser jo vildt flot ud, når det står her. Og det er jo egentlig bare en salat, som er pimpet lidt op. Så gulerødder. Lidt agurk, lidt løg. Løg, hvis man kan lide det. Ja. Jeg synes, det er rigtig lækkert, når der altid er agurk og avocado i. Det kan simpelthen gå til det hele. Ja. Hvorfor det er sådan sprødt, så avocadoen er god cremet. Og ja. Det kan man aldrig få nok af det. Avocado er ligesom bare godt til alt. Ja. Er vi ikke enige om det? Det duer til det hele. Jeg har en gang prøvet det der, og jeg synes, man kan godt stå og fikle lidt med det. Altså, det der rispapir. Men det er simpelthen bare at øve sig. Du skal have den til at klistre lidt fast. Ja. I spækbrættet. Ikke for meget vand. Mm. Og du behøver sikkert have det sådan helt slasket, før du lægger den op. Okay. Og så er det simpelthen bare at rulle. Bum. Jamen, det ser jo nemt ud, når... Det ser nemt ud, når du gør det. Ja. Så nemt er det. Dejligt. Sådan. Jamen, så er det simpelthen bare skærende i stykker. Og så lige om lidt, så skal vi smage noget af maden der. Ja. Skønt. Du arbejder videre. Så hopper jeg herover. Nej, det. Tak. Så er der jo simpelthen raw food til alle.
Signe, hvad synes du, hvordan synes du, det ser ud? Jamen, det ser da bare så skønt ud, altså. Og nu får vi også lidt regn på. Regn, smuk solnedgang og det hele på én gang. Alle elementerne. Fantastisk. Vi har lidt af det hele her i programmet, ikke? Lidt forsinkelse og lidt udfald. Ja, ja. Niel, vil du ikke lige præsentere for Morten og Gert og Torbjørn, som også skal sætte tænderne i det samme? Ja. Der er nogle fyldte vinblade med blomkål. Ja. Og raw crackers med noget fermenteret cashewost. En svampepaté og kokos med ærtepuré indeni, og rispepebersrullerne, som vi kiggede på før. Og så er der en citronkage der på siden. Fantastisk. Ej, det er lækkert. Fantastisk. Og, og smag på det. Tak. Hvordan spiser man egentlig rullerne her, Niel? Er det simpelthen bare én? Det hele er egentlig lavet, så du kan spise det med hænderne. Ja. Ja. Vi går til at dele. Jeg skal låne din kniv. I familie, det kan man sagtens. Det kan vi godt. Ej, hvor er det godt. Hvad siger du til den første bid? Torbjørn, altså, ja. Man mangler jo ikke kød. Ikke lige det her. Det er så fantastisk. Det bliver godt. Torbjørn, er det noget af det, er du også indimellem blevet udsat for Stines raw food, når du er på besøg? Jamen, Stines sunde mad, den kan jeg faktisk godt lide at dele, så den sunde livsstil, den tror jeg, den deler vi rimelig meget. Ja, ja. Så. Er hun god til at servere, når man kommer på besøg? Ja, Stine er efter vores bedste, som vi talte om tidligere, har Stine sat en ære i at blive god i et køkken, så man får altid god mad hjemme hos Stine. Ja. Især kyllingestegn, den er også. Kyllingestegn? Men kyllingestegn, det er jo ikke Nej, det er ikke nok. Men en anden dag. Sorry. Gert og Morten, hvad siger I til det? Kan det spise? Fantastisk. Smager fantastisk. Smager fantastisk. Ja, rigtig dejligt. Vi glæder os til, at du laver noget til Stine. Ja. Det må du godt lave. Det er super lækkert. Det smager simpelthen vildt godt, det her. Prøv lige at fortælle, den der kage, det er det lille stykke, der står her, ikke? Der er mere derover. Fordi raw food, så tænker man jo sådan, det er sundt, og det er de der sundhedsfreaks, der går op i at spise raw food. Men kage, det er der faktisk også plads til. Ja, ja. Der er plads til to stykker. Og det er for to stykker. Det lyder vildt godt. Og så den der svampe ting. Ja. Den må jeg også lige smage. Hvor er det lækker. Ej, den her paté, den er altså også virkelig, virkelig lækker. Ja, det er den. Nu skal jeg lige tykke af munden, men jeg skal lide. Niel, rigtig mange tak for mad. Det smager så dejligt. Ja.